Men der er bare 1,5 kilometer at gå hen ad stranden, så er man her. Men et fint lille samfund her på den sydlige del af Bornholm. Prøv at kigge på det flag, som er frem. Ja. Det er det bornholmske flag, ja. Nej, det gør det ikke. Ja, det norske flag er næsten lige så fint. Ja, I skal ikke kigge på forretningerne, I skal kigge lidt på stranden og sandet. Og herinde, der laver de chokolade. Nej, der har vi ikke tid. Nej. Men hvis I tager en tur fra hotellet og ned på torvet, så kommer I forbi deres forretning i Rønne, og så kunne I gå ind, og så får I smagsprøve. Nej, ikke på torvet, på vejen til torvet. Ja, hvis den er ikke forbi en sådan chokoladegreie. Ja, de gjorde det. Ja, hvis I går den rette vej fra hotellet til torvet, så kommer I forbi chokoladeforretningen. Ja, nu vil jeg bede jer om at høre godt efter, hvad jeg taler om nu. For nu er vi på vej til vingården. Og på vingården, der skal vi have en rundvisning af ham, som ejer gården. Og vi skal have mad. Ja, og I skal have smagsprøver på 3 eller 4 slags vin. Jeg ved ikke, hvor meget det er. Vi skal være der til klokken 1:30.